et eller andet julemarked. For at lave lidt for borgerne. Foregår det her i Fredestof? Hvorfor foregår det så ikke over i butikken? Før i tiden holdt vi det ude på P-pladsen 8-16 lørdag og søndag. Og jeg vil nok sige, at vi enten så blæste vi væk, eller så snedte det på os. Det blev lidt for koldt i længden. Så en dag, jeg gik rundt ned mellem hylderne og gik og funderede lidt over tingene, så kom jeg i tanke om, at vi får prøve at høre på blot Fredestof. Jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Der er nogle fantastiske rammer her med alle de her utrolig gamle ting, som er, og det står jo, som vi gjorde for 50 år siden. Hvad får brugsen ud af det her? Ikke umiddelbart får vi ingenting ud af det. Vi er her for at repræsentere lige brugsen, og folk kommer og taler med os, men det er ikke sådan noget, vi umiddelbart profiterer af. Vi gør det egentlig for at lave lidt gang i det, for at lave lidt for byen.